Værket her hedder Alt er tilgivet, og jamen det består af en række håndskrevne noter, og jeg har så gjort det, at dem har jeg sådan hamret op på en form for egetræs væg nærmest, og så har jeg skåret noget af teksten ud, eller visket teksten ud, så alt teksten er forsvundet. Og de ligger så nede i bunden af rammen, som man kan se, enten som sådan nogle små stykker ord, eller tekststykker, eller som viskelæder smuldrer. Og en af mine tanker bag det her værk, det er jo, at alt er tilgivet, det er sådan et direkte citat fra Luther. Alt er tilgivet af noget, sagde han, og han gjorde ligesom op med hele den der gerningsretfærdighed, og at man ligesom ikke kan fortjene sig til frelse eller til tilgivelse. Så ja, på en måde kan man måske se det, der er skrevet som billeder eller ord eller synder, et levet liv fyldt med synder, og så er synderne ligesom visket ud eller skåret væk og ligger nu nede i bunden af rammen. Og så er der så selvfølgelig stadigvæk spor efter et levet liv tilbage.